Hvad så YouTube? Danske Gamer her, og vi har Perkins med, også kendt som Frederik 05. I dag er jeg blevet sat i fængsel, og det er ikke godt. Hey Lukas, vil du se noget? Ja? Så velkommen til Perk. Velkommen til Perk. Lukas, prøv at se her. Og vi spiller sammen med Lukas og Magnus. Nå, lad os bare begynde. Ja. Mine efter lidt. Så lad os bare gå ned. Hvor kan man sælge det hen? Jeg ser lige, vi skal først brænde det, Marius. Marius. Jeg lidt op, så I bedre kan se. Okay, Skal man brænde først? Ja, men for at få flest penge ud af det, skal vi brænde det. Og så skal vi have en celle, men bare sælge alle de cobblestone. Bare sæt cobblestone og gem dit iron. Og hvis I hernede i bunden, kan I se, hvad jeg spiller. Og Ja, vi spiller. Okay, hvor kan man sælge det hen? Det herovre? Ja, kun sælg dit kobbel. Jeg har spillet lidt inden før, men vi tænkte, Ja, vi er gerne vil starte forfra. På 128, okay. Og Ja, vi... 128. Hvad sagde du Det for? her, det er den serie, der kommer til at køre på begge vores kanaler, så vi skal se, hvis vi ser min del af, ja, så kommer der til at være et link både i hans, eller på Lukas' YouTube-kanal. Er der en link til min, og på min er der en link til hans. Ja. Ja, nå. Der er ikke rigtig så meget. Der burde være et eller andet her. Altså, vi skal have, er der ikke en, eller giv mig jeres cobblestone, fordi så sparer jeg op til en celle. Ja, det er nok en god idé. Så kan vi købe en celle, Magnus. Ikke selv, Magnus. Okay. Drop det til ham. Drop det. Har du solgt det? Drop it. Nå, det er bare. Hvor kan man sælge det? Magnus, drop det nu bare til ham. Nå, okay. Drop det til mig. Gå efter jernet, gå efter jernet. Og kullet. Okay, her. Hvor ikke har droppet det? Ja, godt. En stack, Ja, jeg har opbevaring. en stack er 128 meter. Ja, jo. Nå, her, Frederik. Okay, det kan godt være det. Ja, kom. Hvor ikke herovre? Er nogen af jer, der lægger? Nope. Nej, jeg lægger i hvert fald ikke. Så nogle gange, når jeg prøver at smøre en cobblestone, så kommer den tilbage. Ja, okay. Ja, det gør det for os alle sammen, tror jeg. Det er serverlag, Skal- den her. Nå. Hvordan får man nye hakker? Det skal vi bare købe. Har du allerede brugt dine op? Næsten. Nå, okay, men det vil nok være lidt kedeligt her i starten, fordi der skal vi lige have skaffet lidt ting, ressourcer til os. Men efter noget stykke tid, så skal vi nok prøve at dræbe nogle vagter. Bare sådan for sjov skyld, så laver vi fuld iron og går rundt og dræber vagter. Ja. Vi skal nok, Og, vi skal nok bare dræbe hende der Emilie, var der en, der hed. Ja, Emilia, hun er rimelig nem at nakke. Hun er røv dårlig til byggeri. Emilia. Jeg tror, det var lidt sådan noget, jeg kan ikke huske det, men det bliver meget sjovere, når vi kommer lidt længere ind. Og så i det C, der er det også meget sjovt. Skal man bruge kullet, eller skal man sælge det? Vi skal bruge det, du skal lade være at sælge det. Se, hvor meget kobbel har I? 12. Og jeg mangler, hvis jeg får 200, så har jeg rød. 200 mere. Ja. Lukas, hvor meget kobbel har du? 6. Kun? Har du lige været oppe at sælge? Ja, jeg kom til det. Wow, det er sygt. Og Jesper Holm står med... Hvor ikke jeg har 11 til dig her. Okay. Hvor er det der? Ja. Wow, det lagget. Ja, det der kunne godt nok lige før, ikke? Ja. Nå, jeg mangler... Jeg er en, der er ved at dø. Kommer mega hurtigt. Skal jeg tage kullet og min pickaxe røg? Er der andres pickaxe, der røg? Jeg har 3. Jeg vil holde lidt efter. Jeg skynder. Det er ikke for min også ude. Jeg har fundet gold herovre. Men det er vi kun, medmindre vi har en iron. Skal jeg købe en iron hakke? Nej, lad være. Okay. Og vi glemte lige sin ting. IP'en til den her server kommer også til at stå i, Ja, det kommer. i begge vores beskrivelser. Så ja. Så kan jeg også gå ind, hvis I vil spille med. De dage vi nok kommer til at spille sammen, det er nok tirsdag. Og Tirsdag, fredag, måske lørdag, søndag. ja, det bliver i hvert fald ikke om onsdagen.
onsdag og mandag kan det ikke. Også torsdag. Det er jo det. Ja, det er sgu da torsdag i dag. Er det ikke? Jo. Er det ikke torsdag i dag? Men i morgen hvad- filmer vi ikke, der kan mig Okay, og... jeg er lige løbet tør for pickaxe. Dammit. Hvor mange penge har du? 10. 10? Jeg går over og købe en i spawn. Hey, Frederik. Ja. Ja, godt. Hvis du dropper mig alle de kobbel, der løber du bare tilbage. Okay. Okay, ja. Jeg har råd, Mads. Jeg har Til råd. venstre. Ja. Er nu mere, det husker, at man adder ting til en sæk. Skråstreg AS. Add friend. Og så- Jeg løber op i cellerne. Okay, jeg bliver miner. Jamen, hvordan sælger jeg den? Sælger hvad? hvad? Jeg sælger, eller jeg køber en pickaxe. Den højreklikker du Klikker på på et spil. Der er jeg med en pickaxe. Gem din ting. Hallo, har vi ikke engang sælge det nu? Nej, det Nej, skal men det, jeg det, prøver at købe. Ja. Hvorfor der er en vagt, du har vagt for, ikke? Der er bare vagter her på serveren. Det er de eneste vagter, der er. Shit, der kommer en RNG efter mig. Skal vi sætte det lidt. Jeg vil gerne svare det, man køber en... Au. I spawn. Ja, hvorhen i spawn? Jeg står inde i spawn nu. Tror jeg. Jeg kommer. Hvor... Jeg står i indgangen nu her. Okay, jeg kommer. Magnus, det er ikke spawn, det er minen. Magnus, det er minen. Ja, ikke der, herinde. Okay, Magnus, kom. Følg mig. Hvad? What? Hvorfor hjælp vagten? Nå, jeg har lige mistet alt vores iron og alt det der. Nej. Jeg skylder mig i hvert fald op og købe en celle, så kan I lige hoppe lidt videre. Fordi der er folk, de står bare og holder vagter op. Men der er ikke nogen vagter på, der kan holde. Der er casino herinde. Sælger Kasper. Crime shop. Godt. Der er mange fluer ind her. Ja. Ulovlige ting. Nej, Magnus. Vi skal over mine, og du giver du alting til mig? Ja, hvis det ikke bliver væk igen. Wow. Go rape for me. Får ikke hvad var det, der skete? Ja, folk ikke også med RNG, de står og holder vagt. Det er mega nede. Sådan så er det op til cellerne, deroppe hvor de nye celler er. Der hvor man kan købe nogle. Ja. Du holdt de bare vagt, eller hvad, og så fandt de Jeg det. har fundet en celle. Godt. Det er vores gamle. Seriøst? Ja. Skal vi så Er det gå ikke og selv? købe den? Jamen, er det sådan en selv, så også 3, eller hvad? Ja, og så kan vi købe flere celler, mig og dig. Skal vi købe den? Right? Alt det, jeg hugger, bliver taget af andre. Magnus, det var mig. Undskyld, hvis det er lidt mørkt. Jeg prøver lige at hugge op her. Det er lækkert. Ja, det er en regel, at man ikke må have capsler på. Hver anden blok, jeg sletter, kommer tilbage. Skal det også være jer? Nej. Okay, der skal det. Nå, Frederik, har du købt en celle? Okay, jeg har 64 cobblestone. Vagt, Bare Bob. drop den til mig, Magnus.
Hvor er du? Nede ved shoppen. Altså, Hvor den der, shop? hvor man sælger tingene. Undskyld, at jeg lige var væk. Kan jeg tage og kigge ud? Okay. Lukas? Nå, Hvad skal gik vi? ud? Lukas, hvor er shoppen nu henne? I et headset? Ja. Okay. Lukas, du er der. Stå stille. Her. Brosten. Jernmanden. Og noget kul. Fucking hacker! Nå. Kommer I op? Ja. Der er nogen, der var også på nok. Så er en, der er hacket, ikke? Så står jeg på. Sådan sikkert sådan noget hack, hvor han kan løbe efter andre. Når han kommer ikke. Kom, Lukas. Jeg kan ikke løbe endnu. Har du ikke noget med? Hvor lang tid har vi optaget? Det ved jeg ikke. Hvor langt, det kan I se. 11 minutter. Jeg er optaget lige, fordi jeg lige skulle være væk de her 3 minutter. Afslut videoen, når vi er ved 14, så vi kan lave sige farvel. Ja. Det er sjovt. Ja. Der er 3 minutter eller endnu. Jeg kender om det. Der står 2 Myron Gear og Lukas, jeg ved ikke, hvor du gik hen. Magnus, Jeg gik bare opad. hold jer ved. Opad hvor? Frederik, skal vi bare købe vores gamle celle? Jeg har den allerede. Okay, godt. Hvor det gik opad her? Nå, Frederik, køber du den? Jeg har købt den. Nej, er det du også? Magnus, kom. Magnus, bag dig. Er det du, mig og Magnus? Ja. Det lægger helt vildt, det er helt vildt. Der er helt vildt mange. Inde på server. Hvor blev der af, Frederik? Du skal bare løbe op. Bare løbe op. Okay. Hvor høj er den her bygning lige? Ej nok. What? Hvorfor er jeg lige ved at dø? Hvorfor døde jeg? Det er Frederik, nogen er det du, der til at... Er det du også til din celle? Jeg kan ikke finde den. Wow, jeg er oppe i shoppen. Jeg er kommet til at holde. Må jeg gerne lige spørge, hvorfor jeg døde? Hvordan er der nogen, der dræbte dig? Slog du på nogen? Nej. Okay, Frederik, jeg kan se din name tag. Og der er en Iron Gear, Jeg der kom. gjorde ikke noget som helst. Nu har jeg mistet min hakker. Jeg gjorde ikke noget som helst. En længere ned. Bortset. Frederik. Ja, der. Her, kom. Frederik bagved dig. Ja. Hold vent. Ej, hvor er det svagt. Nu ved jeg, hvor jeg er henne. Hvor er I henne? Hvor er I henne? Vi er i Frederiks celle 183. I celle 183. Hvorfor bliver jeg nakket igen? Gå nu væk. Jeg har ikke gjort noget. Det lægger mega meget. For dig. Perfekt. Og er det noget? Er det bare op? Jeg fik nogle af mine ting tilbage, og så kom der en og stjal resten. Det er dejligt. Sådan er Frederik. Gik I bare helt op, eller hvad? Nej, ikke helt op. Ja, Magnus. Du er lige under. AS. Hvad skal jeg skrive? AS. Det er lækker, mand. Magnus, en højere op. Og der, hen. Hvor jeg... Magnus, Ja. du kan se, hvor navn er. Sådan der. Jeg glemte. Jeg kan ikke gå. Nej, Jeg er lækker. ja, det er hvad vi har. Jeg er lækker. Jeg er nødt til at komme en chance ud. Ja. Så der, hvorfor kan jeg ikke... Du skal lige huske, og kan du kigge i kisterne eller ovnen? Nej. Magnus, hvis du lægger, så gå ind på din, ind på videosettings, op til videosettings, jeg sender den
der render distance nu. Det har jeg allerede gjort. Jeg lægger stadig helt vildt. Lukas? Hvorfor det? Ja. Hvor... Nå ja, vi skal stoppe. Nå, jamen vi ses. Til næste Vi ses, YouTube. Eller See you.